faktisk aftalt med mig selv, at nu laver vi sådan en serie i det, hvor vi opdaterer en gang i ugen. Jeg hedder Ingen, og det er Kaline. Ja, de der rykker tættere på. Det kan ikke tættere på. Tjek vores billeder ud på Facebook. De er allerede lagt ind. De er meget sjove. Det gør I da? Ja. Hvad kan man her sige? Tjek os ud, ikke? Det er sjovt. Vi kan lige starte med at vise nogle af vores ting, vi laver. Vi burde faktisk blive professionelle inden for branchen, så det bliver ret sjovt. Gør I det? Ja, vi kan bare finde ud af det. Ja, gør. Ja, vi er ret sjovt. Ja. Det er sådan, vi ser ud til hverdag. Gør I det? Ja. Nej, nej, nej. Okay. Nå, tjek os ud, ikke? Sig farvel lige der. Hej. Hej.